Velkommen til Confront. I denne brugerguide viser vi, hvordan man opretter en klient i Confronts platform. Du opretter en klient ved at trykke på Klienter under hovedmenuen til venstre. Så trykker du på Opret en klient, og så udfylder du klientens stamdata. Du kan også tilføje et billede af klienten. Derefter skal du tilføje en kontaktperson til klienten. Og du kan vælge at tilføje en ekstra kontaktperson. Så trykker du næste trin og udfylder den sociale profil for klienten. Du kan også lave et oprettelsesnotat. Tryk næste trin igen. Her har du oversigten over de informationer, du har indtastet om klienten. Og så trykker du Opret klient. Nu er klienten oprettet. Og du kan se heroppe i venstre hjørne, at vi er inde på den klients profil. Hvis du lukker for klientens profil, så kan du nu under klienter se klienten, du har oprettet. Tak for nu, og god fornøjelse med Confront.